velkommen til Innovation Cup. Vi har taget Svend Christensen fra Karup, som er opgavestilleren i dag. Det vores opgave til jer går ud på, det er at redefinere futonbegrebet. Og så indbygge nogle funktioner i det, som gør, at møblet det bliver multifunktionelt. Og stadig selvfølgelig med udgangspunkt i det her med, at det skal være grønt og økologisk og ergonomisk korrekt. Jeg synes, det lyder som et meget spændende projekt. Så er det jo bare super fedt for os, at vi kan få lov til at arbejde sammen med erhvervslivet. Da vi først blev spurgt om vi kunne tænke os at være med i det her, så tænkte jeg sådan, at der må være en masse arbejde. Og har vi ressourcer til at kan afsætte tid til at gå med i sådan et projekt? Jeg har da en forhåbning om et eller andet sted, at vi nu her i løbet af december måned ser et eller andet fuldstændig genialt fra et af de hold her, som vi måske kan lynudvikle til køkkenmessen. Det er måske lidt utopi at tro på, at vi kan nå det så hurtigt. Nu tager jeg fat i møblet bagefter. Vi er ved at være færdige med Innovation Cup. Ud af de 6 projekter, der er blevet lavet her, der er der 2 af dem, vi har udvalgt, som vi tager med på messe i Køln her til januar. De er kommercielle og kan sættes direkte i produktion, som de er. Flot arbejde, I har lavet. Jeg blev faktisk overrasket, da jeg så de der 6 projekter, der nu var blevet præsenteret. Hvor langt det egentlig var nogle af dem, der var nået. Nu her, når vi står med de færdige produkter, altså jeg er ovenud lykkelig for de ting, de er kommet frem til. Det, at vi rent faktisk havde muligheden for det her møbel realiseret, og jeg tror, det var det, der tændte os mest i det her forløb. Det er super god investering, det man gør her. Fremtiden ligger jo i de unge mennesker. Det har været langt op, at vi kunne forvente, hvordan det var at arbejde med et firma. Altså, det er første gang, vi prøver det, men de har været utrolig flinke. Det har været virkelig gjort rigtig meget, at Karup har været med og har været så tjenestevillige, synes jeg. Nu har vi lavet en stol, der skal på messe og sådan noget. Det giver da helt klart noget på CV'et og noget, vi kan glæde os til at vise fremtidige arbejdsgivere.